altså 50 liter. Så er det startet for bryggeriet klokken 8:30. Har vi tændt for gasset. Så mens jeg går over og drikker morgenkaffe med mor, så varmer den vand op til 68 grader. Det tager cirka en del tid, så vi vender lige tilbage. Og jeg har lavet sådan en indsatsstil, eller skub bund, for at filtrere næsten fra malten, sådan at råsystemet ikke bliver fyldt op med malten. Den sætter jeg ned her. Måler lige temperaturen her. Og jeg skulle gerne ramme 67 grader. Og det gør den lige klokken op. Så vi venter lige 3 minutter. Det er Adam Levine fra Maroon 5, det var stereo. Så vi vil være så vidt, at vi kan følge malten i, som jeg har kværnet i går. Det kommer der nok en film af senere. Nu er den oppe på 72 grader. Så vi selvfølgelig fjernet det skilt her. Rygmesteren er jo i huset. Det ser så fint ud herude. Jeg flytter hjemmefra, så må du have det så godt, så skal jeg tage videre. Det er en del af planen. Så flytter jeg hjem igen. Så må du passe på dig selv, kan jeg sige. Men jeg tror, jeg ikke flyttede hjemmefra, da jeg var 18-19 år. Og jeg kunne samle mine forældre lidt forskelligt. Jeg tror, min far han havde i mange år set, at det var godt, at snart ude efter, som han ikke måtte smide æder. Og min mor var engageret. Hun var også en stadig fra min storfars kæreste. Jeg skulle gerne holde sig på de der 68 grader. Så der gik fra at være en myter af unge mennesker til at være meget stolt. Og jeg ved, at min far ringer min mor meget med, at hun stadig havde været og jeg kunne lagt på i det efter. Han havde simpelthen ikke skruet ned til ikke at bruge en bakketomater, men det er en tomat. Men hørte jeg dig her kort sige, at din far synes, det var helt vildt? Ja, og det synes jeg, sådan har det faktisk også, at hun har en trappen, og jeg håber så, at hun ikke fører hjemme. Jeg synes virkelig, det er sundhedstegn. Man opdrager sine børn med livsstrøm og selvstændighed, som gør, at de vil ud og realisere sig selv. Cirka 16 kilo malt, det kommer i her til sådan et bryg her. Det er lige det maksimum, at brygkart her kan klare. Men det skal nok gå. Gamle brygger har mange gode tricks. Det kan man ikke tjene penge på i en opvask. Nå, hvis jeg ved, hvad vores studie angår, så skulle du flytte ind på nu. Jeg flytter. Det har været dejligt at være her.
Det sidste vi var lige her, var lidt rundt. Rundt her vi skal også lidt på det, og fordi at god øl skal man have respekt for, så skal man også have respekt for noget godt øl. Derfor har jeg taget noget pænt høj på. Det er altid en god ting. Og have noget pænt høj på, når man vil lave noget. Har respekt for. Så skal vi til at recirkulere. Så starter vi lige med at et par gange igennem hovedhanden her. Herefter har vi så den her. Det er en opfindelse. Så når brygmester han får tid til at få en pause og en øl en gang imellem. Nu starter vi pumpen. Så arrangerer vi temperaturen. Selvfølgelig med hvor vi holder øje med det. Så det ikke går noget galt. Så kan man se, hvor fin afstand det er. Det ligger så dejligt pænt, stille og roligt. Og den her, som I kan se her, der kommer der ordet ud af dem alle sammen. Det er vel at mærke, at jeg holder den lige. Det gør så, at i det jeg recirkulerer, så får jeg alt sukker ud af malten. Så er vi kommet så vidt, at vi skal sige masken fra. Men jeg har ikke så meget plads i min brygkar, at jeg bare kan hæve den faste bund. Så derfor bliver vi jo nødt til at tage nogle liter af her. Sådan. Og så åbner jeg den her. Sådan at vi kan få det sidste sukker ud af masken.